sammen, og velkommen til den her lille short. Det er mit yndlingsspil i Nico. Det er fordi, jeg lige glemte at sætte lyden Det fra. her er mig, Jeg er gammel nok YouTube. Siger, I can fly. Og forresten, jeg må ikke fortælle mit biologiske navn. Sorry. Det her spil, hvad man ikke sige, hvad spil hedder? Jo, det tror jeg det hedder. Det her spil, der hedder Dragon Life. Det er sådan noget, hvor man selv kan være en drag, og ja, alt muligt, bla bla bla. Okay, I kan i hvert fald også sige, hvad hedder jeg herinde. For sådan, er det ikke sådan noget, man plejer at gøre? Folk, de kan følge en. Jeg hedder det her, og jeg får ikke lige lov til at se, hvad mine andre venner hedder.